Hej Medina, jeg vil gerne sige, at jeg håber, du har fået det meget bedre med dit ben. Og du ved, at du altid har os, og vi forstår 100% din beslutning om, at du blev nødt til at aflyse koncerten her i går. Men god bedring, jeg elsker dig. Hej Medina, jeg håber det går meget bedre med knæet, og jeg håber det snart går igennem. God bedring, jeg elsker dig, og alle mine gode tanker går til dig. Kære smukke Medina, rigtig god bedring. Jeg er sikker på, at du godt ved, hvor meget vi savnede dig i Aalborg i går, og hvor meget vi ville ønske, du var der og holdt en fest med os. Men jeg er også sikker på, at du godt ved, at det betyder alverdens for os, at du har det godt. Så jeg håber, du snart er på benene igen og kan holde en fest med os i Tivoli. Mwah. Hej Medina. Jeg blev meget ked af det, da jeg hørte, hvad der er sket. Og da jeg tog til Aalborg for at se dig, blev jeg også lidt skuffet. Men det vigtigste er lige nu, at du får det bedre, at du har det godt. Så vi ses nok forhåbentlig snart. Hej, så Medina. Jeg vil virkelig gerne sende dig al den kærlighed, jeg har. Og en så god bedring med dit knæ. Jeg håber virkelig, du får det bedre. Jeg elsker dig. Hej Medina, jeg vil bare ønske dig god bedring, og håber du snart kommer på benene, så du kan komme ud og spille en hel masse fede koncerter, som jeg i hvert fald ser frem til. Og så skal du bare altid vide, at os med Divas, vi er der for dig og støtter dig 100%, ligesom du altid støtter os. Hej hej. Kære Medina, jeg håber det går bedre med knæet, og du snart ovenpå igen. Også med Diva, jeg tænker på dig og sender en masse kærlighed til dig. Jeg elsker dig og vil altid støtte dig. God bedring. Hej Medina. Du ønsker en rigtig god bedring. Du skal bare vide, at vi ved Diva, vi står altid bag dig, og vi håber hurtigt, du er på benene igen. Kys fra Mediva Safrina. Kære Medina, jeg vil bare lige ønske dig en god bedring, og sige, at jeg håber snart, at du kommer over ben igen. Og så glæder jeg mig til endnu flere koncerter med dig, og møde dig, hvis jeg kan få lov til det en dag. Og så vil jeg sige, at jeg er stolt af at være en diva. Hej Medina. Jeg har bare ønsket dig rigtig god bedring, fordi at du er det bedste idol, man kan have. Medina, jeg var bare ønsket sindssygt god bedring med dit knæ. Da jeg fik at vide, at du havde slået dit ben, der sad jeg i Aalborg og havde ventet virkelig mange timer på at se dig. Men det var bare super ærgerligt, at det lige skulle gå ud over dig den dag. Men jeg håber, du er klar hurtigst muligt, og er klar i Tivoli den 22. hvor vi ses. Du må have det sindssygt godt og god bedring. Hej hej. Hej Medina.